Kapitel 3. Sidste gang havde Ollo og hans veninde, Rosa, fremdyrket en tomat til Soldalmarkedet. Men den var blevet større, end de havde forventet. Og den var kommet fri og rullede ned gennem Soldalen og lavede en masse postyr. Ollo ville se, om nogen havde brug for hjælp. Det viste sig, at der var nogen, der havde brug for Ollos hjælp. Den nogen var en klovn, der hed Blimpo. Åh nej altså! Blimpo var ked af det. Ollo spurgte, hvad der var i vejen. Jeg var bare gået uden for at øve på nogle klovnetricks. Da den store tomat pludselig kom rullende. Tomaten havde trukket den sjove orange peruk af Blimpo, og nu kunne han ikke finde den. Folk vil kunne se mit hoved. Åh, det er så forfærdeligt. Ollo sagde, at han ville hjælpe med at lede efter perukken. Da Blimpo hørte det, så han lidt gladere ud. Men ikke ret meget. Du ser ikke på mit hoved, vel? Iglo. Æble. Telt. Æble. Gentag efter mig. Måne. Bi. Støvle. Måne. Bi. Støvle. Godt klaret. Blimpo var stadig meget ked af det med perukken. Det er bare det, at mit hoved er så skinnende. Ollo sagde, at han ville gøre sit bedste, og han bad Blimpo om at være tålmodig. De var stadig ved at sætte tivoliet op. Ollo fandt en pind ved vindebroen. Han tog den med sig. Man ved aldrig, hvornår man får brug for en god pind. Ollos veninde, elgen Helga, var i gang med at lave en stor skulptur ved stenbruddet i Soldal. Jeg har aldrig lavet en så stor skulptur før. Ollo spurgte Helga, hvad hun lavede. Det er en statue af Alfred de Musset, den berømte franske digter. Når Helga ikke lavede skulpturer, plejede hun at læse bøger. Og nogle af dem var på fransk. Ollo sagde, at Helgas statue var meget flot. Tak. Jeg er særlig stolt af øjnene. Det er svært at lave øjnene rigtigt. Ollo sagde, at Helgas statue var meget flot. Tak. Jeg er særlig stolt af øjnene. Det er svært at lave øjnene rigtigt. Ollo spurgte Helga, om han måtte låne hendes stige. Selvfølgelig, Ollo. Jeg er næsten færdig med toppen, så jeg skal ikke bruge stigen forløbig. Mit værktøj flyder overalt. Jeg flytter det om lidt, så du kan komme forbi. Helga havde travlt med sin skulptur, så Ollo vidste, at et øjeblik kunne betyde meget lang tid. Halløj, Ollo. Hvordan gik det med rød torden tomatfrøet? Ollo fortalte Benny hele historien. Faldt den af? Jeg læste i avisen om en fyr over i Regndalen, der havde et lignende problem. Han fik fanget den til sidst, og så tjente han en formue på ketchup. Ollo fandt en pind ved dammen. Han tog den med sig. Man kan aldrig få pinde nok. Stien ind til sumpen var oversvømmet, hvilket den plejede at være så tidligt på dagen. Flyt insekterne, så der er lige mange insekter i hver busk. Klik på et insekt for at få det til at flyve til den anden busk.
To på hver busk. Rigtigt. Ollo? Nå, der er du. Fandt du noget? Er tomaten okay? Ollo forklarede, hvad der var sket med Blimpos paryk, og sagde, at han ville hjælpe ham med at få den tilbage. Du godeste! Er tomaten okay? Vil du bruge min have, Ollo? Dyrk den rigtige blomst for at fuldende mønstret. Så frøet i jorden. Dæk frøet med jord og giv det vand, så det bliver til en blomst. Brug vandkanden til at vande frøet med. Hvilken gruppe har en? Godt klaret. En. Ollo fandt en pind bag sit hus. Han samlede den op. Ollo ville gerne have orden i sin baghave. Ollo spurgte sin ven Willy, om han havde set en temmelig stor tomat et sted i nærheden. Tomaten? Nej, den bruger man ikke meget i kager. Ikke nu for tiden i hvert fald. Willy var i gang med at bage noget til kagekonkurrencen på markedet. Han var kendt i hele dalen for sine lækre kager. Højt. Åben. Lavt. Åben. Lukket. Foran. Bag. Ollo spurgte Willy, hvordan det gik med kagen. Det tager lidt tid. Disse nødekager laver man ikke sådan to hej. Men de smager dælme godt. Ollos veninde Penny var ikke glad. Åh, Ollo, det er forfærdeligt. Den store tomat kom hoppende forbi og pressede ind i min flotte rede. Og nu skal jeg bo i dette, i dette. Det var Blimpos orange paryk. Men Penny syntes ikke om den. Fik jeg sagt, at hun er indretningsarkitekt? Det er bare så tarveligt. Penny sagde, at hun meget hellere ville bygge en ny rede med kviste, end bo i en orange paryk. Men nu må jeg finde min gamle Penny, og jeg aner ikke, hvor de er blevet af. Ak, gå ved. Ollo satte Helgas stige op, så han kunne klatre op i træet. Ollo gav Penny tre pinde. Det er pindene fra min rede. Det er skønt. Nu kan jeg flytte ind igen. Farvel, grimme paryk. Mange tak, Ollo. Det er så skønt at få min rede tilbage. Må jeg snart skulle få mig nogle møbler? Ollo tog Blimpos paryk med. Han syntes slet ikke, den så grim ud. Faktisk kunne han godt lide den. Penny var meget glad for at få sin gamle rede tilbage. Det er lidt underligt, men jeg savner næsten den orange farve. Må jeg skulle male det?
Ollo fandt Blimpos sjove orange paryk. Det er vidunderligt. Blimpo blev meget glad. Jeg kan ikke takke dig nok. Jeg føler mig allerede sjovere. Ups, det var ikke rigtigt. Hør her, træk i. Sig mig, hørte du noget? Nej. Ikke nu igen. Du godeste. Desværre ser det ud til, at problemerne med den store tomat ikke er helt overstået. Kapitel 4. I det han passerede det hus, hvor Willy boede, hørte han en forfærdelig larm. Forbandet, forbasket, forpestet skrotbunke! Det var Willy. Ubrugelig blikskrammelkasse! Willy forklarede Ollo, at han havde bagt en særlig kage til pyntekonkurrencen på markedet. Men så kom der et rungende jordskælv eller sådan noget, og min lækre præmievinder en kage væltede og blev helt ødelagt. Ollo begyndte at forklare, at det var en tomat, ikke et jordskælv. Men Willy var ikke færdig. Og som om det ikke var nok, så er min gamle ovn ved at skvatte fra hinanden. Nu skal jeg reparere ovnen og begynde helt forfra med en ny kage. Ollo tilbød at hjælpe. Han var lige så glad for at lave kager, som for at spise dem. Jamen, det var dælme venligt af dig, Ollo. Til gengæld vil jeg fortælle dig en lille hemmelighed. Willy forklarede, at hans kager altid var mere lækre end alle andres, fordi han altid brugte den nøjagtige mængde sukker. 4 kopper. Man skal bruge nøjagtigt 4 kopper sukker. Slå mig ned, eller kald mig bedse for. Jeg er løbet tør for sukker. Han gav Ollo målebæret og bad ham hente noget sukker. 4 kopper. Og hvis du ser noget værktøj, der kan bruges til at reparere ovnen med, kan du jo også tage det med. Foran. Jeg håber, du holder øjnene åbne og finder noget at reparere ovnen med. Højt. Ollo bad Willy minde ham om, hvor meget sukker han skulle bruge til kagen. 4 kopper. Ollo fandt en gammel skruetrækker ude i sumpen. Han besluttede at tage den med, hvis nu nogen havde en skrue løs, hvilket ofte skete i Soldalen. Der var en smed, der havde forretning ved siden af sumpen, men den var lukket, mens ejeren spiste frokost. Rutsjebanen til markedet i Soldal var ved at blive sat op. Det tog lang tid at samle rutsjebanen, for det var den største i hele kommunen. Sulten? Mæt? Candyflossmaskinen på markedet var fyldt med sukker, så den kunne lave candyfloss. Ollo ville gerne have haft noget sukker, men han skulle jo have noget at bære det i. De var stadig i gang med at sætte dommerscenen op til frugt- og grøntsagskonkurrencen. Konkurrencen var ikke lige ved at begynde. Candyflossmaskinen på markedet var fyldt med sukker, så den kunne lave candyfloss. 1 kop. 2 kopper. 3 kopper. 4 kopper.
Ollo besluttede, at han ikke ville have mere sukker i koppen, fordi den var fuld. Målebægeret indeholder 4 kopper sukker. Rutsjebanen til markedet i Soldal var ved at blive sat op. Det tog lang tid at samle rutsjebanen, for det var den største i hele kommunen. Der lå mange sten omkring stenbruddet, og de spærrede sten. Det er ikke så lidt, jeg har fået gjort i løbet af dagen. Jeg burde måske give mig selv lønforhøjelse. Ollo gav Willy det sukker, han havde fået fra candyflossmaskinen. Hvis der er noget, der hedder en vinderkagedej, så er det den her. Hvis nu bare ovnen virkede, så kunne vi få bagt en kage. Ollo brugte sin skruetrækker til at ordne ovnen med. Du imponerer mig, Ollo. Du er jo lidt af en alt mulig mand. Tak for, at du reparerede min ovn. Hvad siger du til, at vi bager en kage? Perfekt! Vi kan pynte den på markedet. Der skal vist tages lidt pynt af, før der kommer mere på. Ollo synes, kagen var flot. Og måske burde den være med i kagekonkurrencen på markedet. Tror du, den er parat nu? Jep, Ollo. Det bliver en rigtig pæn kage. Jeg er sikker på, at vi vinder første præmie på markedet. Lige i det øjeblik rullede den enorme tomat forbi igen. Ollo for efter den. Thank you.
ser ud til, at Ollo er i vanskeligheder,